Det kan også smøre mig ned her. Ja, det er fint nok. Fuck, jeg troede, det var dig, der skød. Der løb bare der. Hvor fanden der ligger det egentlig der? Shit, der er en ved siden af os. Lige ved siden af mig. Han skød ham. Der. Dræbte ham. Okay, Ja, han er nede. Ja, jeg skal nok. Han er nede. Gå tilbage. Kæft, man, de camper. De ligger bare i græsset, altså. Ja, det gør. Og de skyder heller ikke ret meget efter en. Nej. Men jeg tror bare, vi skal... Ind i zonen her, det ligger bare her på. Ellers sad fandme også en bare der i busken. Han gad ikke engang skyde på mig. Nej, de sidder bare og glor. Ja. Jeg håber på, at folk de dræber hinanden. Nu ligger jeg her. Der er en. Der er en bag væggen om nordøst for mig. Han er om bag... Der er også to inde i huset. Ja. Skal jeg komme hen til dig? Jeg er bange for, at der ligger en, der styrer mig i ryggen, hvis jeg rejser mig op. Jeg kan kraftedeme ikke ramme ham, mens han er derinde. Der er to inde i huset. Ja. Og en udenfor, tror jeg. Så er der mange i græsset rundt omkring. Jeg ligger altså inde i zonen. Der, jeg kan se, at han er på hjørnet her. Hans våben stikker ud igennem væggen. Han er på hjørnet der, hvor du kommer nu. Der er han bag væggen. Jeg kan se ham. Men hans våben stak ud. Han stikker ud igen. Jeg har en granat, jeg kan kaste ind. Så gør det. Jeg kan ikke komme igennem. Jeg sprang døren i stykker. Sådan. Ja, men det var ikke... Der er en mere herinde. Jeg går sgu ind til ham. Så er han også nede. Kæft, du spiller op, mand. De sidder også bare stille i et eller andet hjørne, mand. Jeg er rimelig sikker på, at jeg har set en herovre. Ja. Jeg ser en. Fik ham. To tilbage. Det ham jeg så, ham der kom kravlende. Ja. Fik dem. 4 kills. Det fik du 8.